Når jeg starter en fremvisning med nogle kunder, så spørger de ofte til liggetiden. Og hvis liggetiden har været lang, hvorfor har den så det? Det kan gøre kunder meget utrygge. Er der noget i vejen med den her ejendom, som alle andre har set, men som vi ikke lige har opdaget? Vi har i Kolding Kommune en gennemsnitlig liggetid på 147 dage. Det vil sige, at nogle ejendomme bliver solgt rigtig hurtigt, og andre tager altså lidt længere tid. Det behøver absolut ikke være fordi, at der er noget galt med den pågældende ejendom.